Warning, the following show contains scenes of a stupid and non-humorous person. Be aware that the host uses strong language and thinks he's a motherfucking boss. But in reality, he really sucks, and his name is Oscar. Hvad fanden gik det ud på? Well, I'm just trying to warn people. Det kan sgu da godt være, men det hjælper sgu da ikke mig. Hej og velkommen til Oscars brevkasse numera uno. Yes. Jeg skal svare på nogle af de spørgsmål, som I har stillet. Nej, derude. Hvor mange gange skal en kaktus vendes om året, spørger Laust. Det er sjovt, du spørger, fordi at, jeg har faktisk engang haft en kaktus. Kommer lige et billede her. Og ja, altså, jeg havde et helt specielt forhold til min kaktus. Og det er simpelthen, vi har haft så mange sjove tider sammen. Og det er simpelthen bare, det er bare hårdt at snakke om, når han ikke er i mit liv mere. Jens, hvad for nogle kendte danske blogger kender du personligt? Jeg kender ikke nogen af dem personligt. Nanne spørger, hvad vil du gerne opnå ved at blogge? Jeg kunne godt tænke mig at flyve ud i rummet, i sådan en rumraket, hvor der bare stod Oscar hen ad siden. Og så var der sådan en lille vindue, hvor jeg kunne kigge ud sådan. Halløj. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at blive tv-vært eller sådan noget, eller have et eller andet. Det kunne være vildt blæret at have sit eget tv-program. Prøv lige at overveje det. Frederik, hvorfor hedder du Oscar? Hvorfor hedder du Frederik? Emilie, hvad et godt liv. Et liv, hvor man har det godt. Rasmus, er du jomfru? Det må du spørge din mor om. Ah, det mente jeg ikke. Valdemar spørger, var der nogen på Plego skæve i jeres video? Der må jeg desværre skuffe dig. Det var vi ikke. Veronica spørger, synes du selv, du er pæn? Ja, det kan du kraftigt med at vande på, jeg gør. Daniel spørger, hvad er gennemsnitsalderen på en frø? 5-7 år. Og det har jeg ikke googlet, det er bare sådan noget, jeg ved. Jonas spørger, har du et dyr? Hvis ja, hvad hedder den? Den hedder Pjerrot. Jeg har to dyr. En kat, som hedder Emil, og en hund, som hedder Simba. Frederik spørger, lav en bubberwalk. Jeg er glad for, at du spørger. Christian, hvad gjorde, at du følte næsten et års pause var nødvendigt, og hvad fik dig til at starte igen? Jeg havde brug for et års pause, fordi jeg lige pludselig ikke rigtig havde lyst til at optage videoer mere, og jeg fik lidt travlt med alle mulige andre ting i mit liv, og så, ja. Og grunden til, at jeg begyndte at optage videoer igen, det var fordi, at jeg lige pludselig sad sådan og så en video på YouTube, og så tænkte jeg, what the fuck, jeg burde lave videoer igen, og så tog jeg fat i mit kamera, og så tænkte jeg, nu skal jeg lave en video. Det var alle de spørgsmål, jeg kunne nå for den her gang. Hvis du ikke fik svaret på de spørgsmål, synes jeg, du skal kommentere på den her video nede i kommentarfeltet. Og så skal jeg gøre mit bedste for at besvare dit spørgsmål i næste Oscars brevkasse. Vi ses i næste video. I får sgu lige en krammer.